I dag der får I lige sådan en favoritter lige nu for mig. Og det er fordi jeg tænker på, at nu er vi sådan lidt, altså vi går ind i en ny måned, men jeg vil ikke kalde det her en månedsfavoritter. Men vi går ind i sådan en kolde måned. Men jeg har sådan lidt med, ikke det vildeste, men det er noget jeg føler sådan lidt passer til det her, ikke også Mathiasen. Det har jeg været rigtig glad for her. Så jeg vil lige bare starte. Hvis vi starter i beauty-kategorien, så det første jeg har, det er den her Face & Body Foundation fra MAC. Og jeg har snakket rigtig meget om den her. Det er den, som der er i sådan fødekonsistens, som der er god for huden, og den er rigtig dejlig. Jeg har næsten ikke mere tilbage, og jeg venter egentlig bare på, at de kommer igen, fordi at som sagt, de er ved at få ny emballage, så de kan ikke sådan få sig nogen, hvis jeg sådan. Vi håber, at vi kan få dem i Hamburg, eller hvis jeg hjem fra en lufthavn eller sådan noget. Ellers så vil de godt lige kunne have nogen tilbage. Så, men min, det er bare en N2 nemlig, og den passer mig også til vinter, så. Den er bare dejlig, og den bruger jeg meget for lige hurtigt at få en lille glød, nemlig selvom man er sådan et vinterbleg og sådan noget, så den er rigtig god. Her om vinteren, der er der også meget sådan, der bliver hurtigt mørkt, f.eks. nu klokken, jeg tror den er 5 eller sådan noget, og der er tusse mørkt udenfor, ikke også? Så, og jeg ser mere træt ud om morgenen, når jeg stopper, jeg ved ikke lige, jeg tror jeg får mere søvn faktisk, men jeg ser bare træt ud og har lidt pusset øjnene, og det ligner bare overhovedet ikke mig, men for at få det væk, så bruger jeg den her Garnier Roll On. Og jeg er lidt i tvivl om, at man kan få den nogle gange. Jeg ved, at man kan få den i fris i Aalborg i hvert fald. Og min, det er bare en light, fordi jeg kan godt lide, at man er lidt lysere under øjnene, fordi det ligner en lidt op på noget, ikke? Så den er rigtig god, og det er bare sådan en. Det, jeg elsker med den, det er, at den er sådan en roll on. Og som I kan se, jeg ved ikke, om jeg kan se den fornemme det, men den er lysere i hvert fald. Men den er rigtig god, den her. Og jeg blender den lidt med øjnene for at få den sådan ind, og så siger, at jeg tager primer eller creme på de forskellige. Hver dag, så blender den lidt ind, ikke også? Og den er bare super dejlig, god konsistens. Den er ikke tør og sådan noget, så den er rigtig god. Næste i beauty-kategorien, for igen at få lidt glød, for at man ikke bare ligner det her totalt mega blege ghost, der bare går rundt, ikke også? Så bruger jeg min Bahama Mama bronzer, og den er fra The Balm. Og det er bare en super god bronzer. Det er den bedste, jeg nogensinde har oplevet. Jeg vil rigtig gerne prøve den der chocolate bronzer, eller sådan noget hedder den. Men den her, den er rigtig god. Den er meget sådan lidt mørkebrun, vil nogen sige. Men jeg synes, den er rigtig god, fordi den er sådan der, så man kan lege meget mere med. Den er ikke orangetonet eller noget, så jeg synes, den er rigtig god i hvert fald. Jeg bruger rigtig meget af den. Jeg ved, jeg bruger den hver dag. Jeg bruger bronzer hver dag i hvert fald. For at få den der glød der. Så, men den er super god. Jeg kan stærkt anbefale den. Men det sidste sådan i beauty-kategorien, det er den her håndcreme, og jeg ved ikke rigtig, det er jo beauty ting er, men det er den her håndcreme fra EOS, eller EOS, og det er den her med jordbær, og det var en, der fik sponsoreret fra Billybox, og den er bare super god. Jeg har brugt den her, inden jeg lægger makeup og efter på vej til skole og i skole, og jeg har den bare med, fordi den er sådan dejlig størrelse på noget, så har den bare dejlig, og så dufter den himmelsk, og den giver en tænder så dejlig fugt, altså sådan rigtig, hvor du bare tænker sådan, wow. Og det er bare den dejlige, den tør hurtigt ind, hvilket også er dejligt, så det ikke går der i grøn min hænder, man kan ikke rigtig røre ved noget, ikke også? Så den er super god, og den er rigtig prisvenlig også. Ligesom den her Garnier Roll On, den er også rigtig prisvenlig, og det er The Balms i hvert fald også. Den ligger sådan i middelklasse. Men den er prisvenlig, og endelig køb der, hvor du får den. Nogle af har normalt den, og Billybox har den, og sådan er forskelligt, så den kun anbefales. Tøjkategorien, den plejer jeg ikke altid at have med, for jeg plejer ikke altid at have noget, men det har jeg altså her. Og det første, jeg har med, det er mine yndlingsløbebukser, og det er den fra H&M. Og de har lige fået den her sådan kollektion igen, og det er den der, hvor der er en lysrød refleks her. Altså det var lang, og så er der refleks hernede, også en lynlås. Og så har de sådan pink her, og så er der en lomme bagpå her også. Og de ligger til 250 kroner, dobbelt price, synes jeg i hvert fald inden for H&M. Men, og så alligevel, når man tænker over de løbebukser, de er jo generelt dyre, så dyre, de er i hvert fald, det koster i hvert fald noget. Så, men det er dem her, og jeg synes, de er super gode, og det er tit f.eks. til idræt, og nu skal jeg på efterskole næste år. Og det er også en idræts efterskole, så der kommer jeg selvfølgelig også til at bruge dem. Og så bruger jeg dem til idræt, jeg bruger dem i hverdagen, når jeg sådan er lidt dårlig, man siger, eller ikke har så lange dage, eller når jeg har lange dage og sådan nogle gange. Så de er super gode, og skaffe jer et par hyggebukser, eller et flybukser, ja. Har bare det med, at jeg kan så godt gå i hyggebukser, føler jeg, fordi at jeg er lidt lille. Og så ligner det bare, at jeg er lidt buttet nogle gange, hvis jeg har sådan hyggebukser på. Så det er meget sjældent, at folk ser mig i hyggebukser. Så hvis I ikke har bløbukser eller hyggebukser, skynd dig ud og anskaffe nogen. Det er de bedste at gå i skole i. Den næste tøjkategorien, det er, jeg har bare lige taget en som for eksempel, det er rullekraver.
Og der er rigtig mange, de er sådan lidt populære her på tiden, eller sådan mode, eller man siger. Men den her, den er fra H&M, den her går en. Yes, og de er super dejlige varme, og jeg elsker dem, og de er så dejlige. Jeg har også en, hvor kraven er lidt mere, hvor den bare sådan sidder og sådan krøller sig lidt sammen. Og jeg tror, den er fra Message, eller sådan noget. Jeg har også en fra Zara, sådan lidt mere lyserød en, så har den, der går på H&M, og jeg har en sort fra H&M. Så jeg har sådan lidt her og derfra. Men de er bare super gode, og jeg tror, maxen den her koster 200 kroner faktisk. Og jeg ved, de er på tilbud ind i Message, i hvert fald den, vi har i Aalborg lige nu. Men en rullekrav anskaffer jeg en, de er så dejlige, og når du er forkølet, og bare generelt hyggedag faktisk også. Det her vinter, det er jo lidt hyggemåned, i og med, at der er koldt, og man overgår noget, og så alligevel ikke, fordi det er så koldt, som man skal være i varme trøjer på. Så, ja. Og i og med, at det stadig er koldt, eller hvad man siger, så har jeg også en hoodie med, og den er selvfølgelig fra Abercrombie. Og det var den her grå her, og det var den første hoodie, jeg fik. Jeg har 3-4 stykker nu, tror jeg. Men det er sådan, at der er min yndlings, bare fordi der står Abercrombie and Fitch på. Og så her den er sådan, det er lidt lysere materiale derinde, og så er den bare super dejligt varm. Og så sådan så til, og der er 2 lommer her, og det er bare dejligt, hvis du bare har top på, eller tage lyden, eller træne i den, og sådan lidt forskellige. Så de er bare altså dejlige, og jeg mener, de ligger til 500 kroner, dem her. Lidt pricey, men super dejlige, og det er en high lang tid i hvert fald. Og selvfølgelig skal jeg have noget svætter med, og jeg har bare sådan taget min yndlings med, altså jeg har den her på, som I spørger rigtig meget til, som er en af mine yndlings. Og det er faktisk min mor hedder det. Så den er jo sådan lidt vintage, tænker jeg. Men Ermon, de er så for lege, så jeg brætter dem altid bare op. Og så synes jeg, det er sødt nu, når jeg også sådan har smykker til at være herover i hvert fald. Så der brætter jeg dem bare sådan lidt op. Men den der vintage, og hun ved ikke rigtig, hvor hun har sådan fået hende. Men ellers mine andre sådan yndlings, jeg har fundet nogen, der er lidt prisvenlige i hvert fald. Den her, den er fra Gilles Decor. Den er sådan, den er ikke cropped. Men den sidder lige til min lavtællige bukser, så det er dejligt. Så har den her søde detalje her. Den er sådan lidt oversize her på skulderen, som I nok kan se. Og også lidt op her. Men så har den her søde lille detalje med de her 2 striber her. Så går den bare ud som et ærme. Og så er den bare sådan lidt lysegrå, og jeg synes bare, den er super sød til et par jeans, hvor der er hul i bukserne. Den sidste, sådan jeg vælger at vise jer her, den er fra H&M. Og jeg ved, at Gilles Decor har også nogle her. Og Message har dem også. Og Moscow Copenhagen har dem også, ved jeg. men det her, det er bare en sweater. Igen, ikke cropped, men sidder lige til min buksekant. Og så er det bare sådan, det er jo ikke pels, men det ligner sådan noget. Og det er super dejligt. Og i den her, der er lidt guld, sådan skær, glimmer. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men den er bare super dejlig, og den er super blød. Og den er varm, og jeg elsker den. Det her, det er seriøst fint. Hvis jeg går i den her næsten hver dag, så gør jeg det. Og så som min rullekrav og sådan noget. Men den her. Og den er bare blød, og jeg ved, at jeg gav 125 ind i H&M for den. Så ja, og de har næsten altid sådan nogle her, om de så har cardigans, eller sweatshirts, eller sweaters, eller sådan noget. Så ved jeg, de har altid sådan nogle der. Den næste kategori, vi skal til, det er madkategori, og jeg har kun en af deres sidste, så jeg kommer til at vise jer. Og jeg spiste rigtig meget de her pigfish. Ja, og det var dem her, der er sådan fisk med varmt salt på. Og de er bare super gode, du kan spise 100 af dem her. Det er virkelig, virkelig... jeg kan næsten ikke stoppe, når jeg får dem spist. Vi plejer... Du køber dem ved grænsen, det kan godt være, men det er jo ikke hver dag, vi lærer ved grænsen. Men jeg får dem med i frikvarter, jeg kan spise dem efter skole, og prøver jeg at spise dem simpelthen altid. Men vi køber dem i Netto eller Rema 1000 sådan for 10 kroner, når de er på tilbud. Men de er super, super, super gode, dem her, ikke også? Smag dem. Der er rigtig mange, der har dem. Ja. Super gode. Kan anbefales stærkt. Men det var faktisk det, jeg havde sådan, i den her video her. Jeg håber, I kunne lide dem. Og I er meget velkommen til at skrive videoforslag, eller bare generelt jeres favoritter. Så lige nu, eller hvad I ikke sådan kunne lide uden, eller hvad man siger. Det her, det var lige det, jeg sådan følte for at vise, som jeg har brugt meget, og som jeg ved, jeg kommer til at bruge mere her i den her måned, og generelt bare have noget koldt. Og så husk at følge mig på Instagram, og det kommer til at stå her. Yes, og deroppe tager jeg sådan dagligt i hvert fald. Men ja, jeg håber, I nåede videoen, og vi ses i min næste video. Hej hej!